Hej og velkommen til. I dag vil jeg gerne vise min Tonic Studio Craft Kit. Som I kan se, så er der sådan en stor kasse her. Jeg skal vise det lige om 2 sekunder. Det er simpelthen et omslag, der er kommet. Udover de sædvanlige kasser, man ellers får. Jeg har lige en killing, der går lige amok her. Han er lidt restløs, og han ved ikke rigtig, om han skal sove, eller være vågen, eller hvad han skal. Nå, men der var i hvert fald den her ud over kanten her, eller ud over kassen. Og den er bare en stor en. Jeg ved ikke hvorfor, det er lidt spildet papir, men sådan er det. Og så kommer mit craft kit. Jeg har ikke selv åbnet det endnu, men jeg har også selvfølgelig set alle de der film, som Tonic Studio Craft Kit har vist. Og det her, det er for januar måned. Jeg ved godt, jeg er bagud, men som I alle sammen ved, så har jeg haft nogle opture, nogle downture og så videre. Så lad os lige tage det hele ud af kassen her, så det ikke fylder her på skrivebordet. Det var jeg godt den her gang, kan jeg mærke. Sådan der. Så skal jeg her i posen her. Og endelig er min pose helt intakt. Yes, det var det. Så tager vi lige en lille saks her. Den her gang var der en glitter drops med, kan jeg se. Der var mange med den her gang, kan jeg se. Dejligt. En glitterglas. Og den hedder... Eller glitter drops, undskyld. Spring Frost. Den ser flot ud i hvert fald. Sådan der. Og der er nogle små sequins med. Vi kan se dem. De er meget, meget, meget små. Og så er de gennemsigtige. Og så får de sådan en lidt lyserød, lyseblå skær. Men de er sådan nogle gennemsigtige nogen. Og de, det var glas. Gud, jeg troede, det var plastik, som de plejer. Nå, de her hedder Pure Sheen Sequins. Jeg ved ikke, hvad jeg kan se her. Sådan der. Jeg tager lige. Sådan der. Pia, skal du hen og lægge dig til at sove lidt, skat? Og den næste her, det er en crystal drop, og den hedder Gloss Velvet Sage. Velvet er den der i hvert fald ikke. Velvet, det er jo den der lidt røde-agtige i det. Nå. Så er der en Empowered Peach ink. Ja, det er også glas. Så den har jeg i nogle store nogen. Så det er lidt fedt at få dem også i små. Og de hedder bare Rose Gold. Pure Sheen Sequins. Og ja, de hedder Diamond. Så der sørger en til dem her. Hold op. Hvor bliver man begæret den her gang. Og så skulle vi jo næsten bruge den rigtige saks jo. Som jeg fik i en af dem for noget tid siden. Fik vi sådan en fin blå saks her. Og det er en Vince's Drop. Og den hedder Coral Blush. Virkelig, virkelig flot farve. Jeg ved ikke, om I kan rigtig se den her, men den er sådan meget laksefarvet pink-agtigt. Og så er der tre alkoholmarkers med. Der er en kobber, sølv og en guld. Super fedt. Og som noget nyt, så er der nogle kort og kuverter med. Og det er engelske mål, så de er meget små. Hvad er det her?
det her, det er et almindeligt kort her for dem af. Og den hedder 14. Og så næsten 11 cm bred. Ja, 14 gange næsten 11. Og kuverten her hedder 15 gange 11,5. Så jeg tænker, vi skal prøve at lave et kort ud af det her karton her, der er med her. Og det skal lige siges, det I ser her, det er også noget, I kan købe hos Hintze's Hobbyverden. De har også alt det her med Tonic Craft Studio Kit. Sådan der. Dem lægger vi lige til side, dem skal vi ikke bruge lige nu. Og så var der den her, med tusserne her. Og så tager vi vores sæt her, og det er nummer 29. Får man altid sådan en klistermærke med. Og her der er der sommerfugle, og der er dragonflies, butterflies. Og så står der special friend, og spread your wings and fly. Butterfly kisses. Så er der en blomst, nogle blade, små sommerfugle osv. Og herover der har vi så en dice med sommerfugle. Også nogle, der kan lave runde ringe rundt om. Og det tænker jeg lidt, vi skal prøve. Og se, om vi kan lave det. Og så måske prøve med den der også. Nu må vi lige se, hvor langt vi kommer. Vi har jo kun cirka en lille times tid jo. Og så har vi papiret her. Per så til nu stille lige skat. Så når han leger, så kalder han hele tiden. Jeg kan godt have, at hunden eller den anden kat skal komme og lege med dem. Men det gider de ikke. Og min store kat er blevet syg, så han gider slet ikke. Det her, det er sådan noget sølv. Og der er en her. Der står her, hvad der er for noget. Der er 13 dice med 11 stempler. Og cardstock 1. Det ved jeg ikke. Jeg kan aldrig finde ud af dem her. Det er sådan en grøn en-agtigt. Den her har vi prøvet at få før. Og her, det er bare en ligesom hvad hedder det? Linden. Men de her, de er meget mere flade i det. Jeg ved ikke, jeg kan fange det her op i. Men de er ikke helt. Det er sådan lidt flade i det. Der er ikke rigtig struktur så meget i det, som der plejer at være i linden. Og så er der glimmer, hvor der ikke kommer noget af. Det er rigtig lækkert, at de har formået at kunne gøre det. Og så er der sådan en lidt sjov grøn en her. Den er hvid på den anden side. Så hvis du ikke kan lide den grønne, så kan du vente den om og bruge det videre. Så er der en rose gold, kan jeg se. Og en lidt rose gold også. Jeg skal lige se, om der er noget på den anden side her. Nej, det er bare hvidt. Men den her, der er den dobbelt. Det er meget pænt. Nå, lad os finde ud af, hvad skal vi have lavet? Jeg kunne godt tænke mig at prøve at lave den der. Hvis vi lige tager vores kort her. Sådan der. Det er bare meget blødt. Virkelig blødt papir. Og jeg tænkte, hvis vi lige tager dem her til at starte med. Så den virker godt hertil. Også dertil, tror jeg. Så jeg tager lige den store her først. Og jeg har simpelthen ikke nogen planer om, hvordan jeg skal lave det her. Så det bliver bare ud af den blå luft, jeg laver det.
Vi har ikke set nogen lave noget med det, udover Tanning Studio selv. Så det kan jeg ikke huske. Nå, lad os se. Den kan jo lægge herovre jo. Skal vi se her, hvad vi så skal have. Fordi så skal vi næsten også have en baggrund på det jo. Så jeg tænker måske, hvad siger den grønne her? Nu skal vi lige have motiverne frem her, så jeg kan se. Ja, lad os se. Den her, den gør også sådan, så den skærer det ud, kan jeg se her. Så der kommer huller ned i, hvor det her det er. Jeg siger, vi kan godt gøre det på det hvide her. Og så bare have noget bagpå her. Lad os prøve det. Der er ikke andet for. Vi prøver. Og jeg har min Foldaway Big Shot her ved siden af mig selv. Her, hov, så der vi lige skal putte noget klister på her. Nå, sovus. Jeg tror faktisk ikke, jeg har noget klister lige i nærheden. Nå. Gør det bare her. Nej, sovus. Nå. Jamen, han hunder nu gerne op. Men det kommer han ikke lige nu. Men det er hver gang, jeg skal til at lave et eller andet. Sådan der. Og så kører vi den igennem. Jeg har den stående herovre ved siden af her. Den er lidt tung at køre. Sådan der. Og så skal vi lige have den her væk. Vi vil gerne lige gemme alle de her små ting her. Måske jeg kunne lige lægge dem på bagsiden her. Så alle de her. Vi vil jo gerne gemme. Jeg ved ikke, om det skal, den ikke skal den helt igennem eller hvad. Det ligner det desværre ikke. Nej. Det gjorde det nemlig ikke. Ej, hvor irriterende. Jeg hader det, når du gør sådan noget. Nå, vi kan lige pille dem ud, som vi godt kan pille ud. Vi prøver lige at køre den igennem igen. Jeg bare håber, jeg fanger den rigtigt. Det tror jeg har gjort der. Sådan der. Først den ene vej, og så den anden vej. Så vil jeg håbe, at den gør det den her gang. Pjævser! Den har det virkelig hårdt, kan I nok høre. Og der er også lige et nyseklip. Sådan der. Så er alt muligt her bagved. Yes.
Vi kan sætte den herover. Sådan der. Og så skulle vi have et eller andet. Til baggrunden her. Og så kan man ellers bare vælge, hvad man gerne vil have. Om det skal være sådan en her. Måske lidt kedeligt. På den næste. Det ser meget godt ud. Og ellers skal vi prøve at tage dem, lave den på sådan en her også. Måske. Jeg skal bare have en hvid baggrund bag i. Måske sådan en shiny en her. Måske. Lad os lige prøve at kigge her. Hvis vi tager den her shiny, og så skærer vi det ud på sådan en her også. Ja, det prøver vi. Vi prøver. Så jeg starter lige med at skære her. Jeg skal lige have min skære her ud. Falder det hele ud her. Sådan der. Kan vi se her, hvor vi har kortet hen, hvis vi lige gør sådan her. Den er der. Okay. Så vi tager den her på. Der. Sådan det passer. Det skal vi gerne gøre. Nej, vi hælder lidt mere af. En lille tand mere af. Så vi kan sætte den der imellem. Og så kan vi bruge den her på et andet tidspunkt. Så skal vi tage den her. Vi tager de under 14. Sådan der. Og så har vi den her til et andet tidspunkt. Så har vi den her tilbage på. Og har vi jo lige lavet en fejl her med at sætte det hele oven på hinanden her. Det var ikke så godt. Vi lægger lige papirene over til siden her. Så vi skal bare tage den her, så der er lidt byldagt her. Og den skal bare passe med den her. Sådan der. Vi kan jo lige så godt spare på vores karton og lige klippe den ud sådan her. Så prøver vi lige at se her. Så prøver vi lige at vende vores skæreplade om. Jeg håber på, at det hjælper lidt. Prøv lige at sætte den så meget i midten som overhovedet muligt, fordi så kan det jo være, at vi kan bruge den der også jo. Man ved det jo aldrig jo. Det er jo bare at prøve sig frem. Sådan der. Vi prøver. Ja, jeg har ikke noget vasi tape lige i nærheden. Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvad jeg har gjort af det. Det var typisk for mig sådan noget. Jeg rydder op i nogle ting, og så får jeg ryddet lidt for meget op i det. Så jeg ikke kan huske, hvor jeg gør det.
skidt pyt. Vi skal nok finde det på et tidspunkt. Sådan der. Bare se, hvor fint det her bliver. Jeg kan også tage det her herovre på. Så vi har det hele samlet måske. Sådan der. Og den har skåret det hele igennem. Super nice. Sådan der, så det hele ud der. Og som vi kan se, så kan man jo sagtens bruge den her over på et andet kort, kan jeg bare se. Så kan man jo bare sætte den her i midten her. Det ville også være rigtig fint. Så måske lige med det her bling-bling halløj her. Vi ved, at det laver vi da bare ikke kort med bagefter. Så kan den få dit hvide her på. Ja, jeg prøver lige den her. I kan også godt glæde jer til nummer 30. Der kommer der også rigtig mange lækre ting med. Jeg kan høre små skridt bag mig. Jeg tror, han er ved at overgive sig. Det er hver gang, han skal sove, så er ligesom med små børn, der heller ikke rigtig vil sove. Han er ikke et hak bedre end dem. Sådan er det jo med små børn. Jamen, han er jo ved at blive en rigtig teenager nu. Gør fuldstændig det stik modsat af, hvad man siger til ham. Og så var vi ved en vagtdyrlæge her i lørdags med den store kat, den gamle kat. Han var begyndt at tisse blod, og ja, det var ikke så godt. Og så han begyndt at kaste rigtig, rigtig meget op. Og så sagde jeg så til hende der vagtlægen der i Mørkøv, om det ikke var en meget god idé måske lige at tage en blodprøve for lige så, at se, hvordan der ledes det ser ud med ham indvendigt. Nej, det var ikke nødvendigt, der i og holdt op. Så jeg var okay. Undersøger hun ikke engang katten ordentligt. Men så fik jeg så noget penicillin med hjem til ham. Og så må vi så se. Kom Sofus igen. Hvad er det, vi skal? Skal du op og sige hej? Han er lige her. Han er ikke så stor. Fik jeg noget skrevet det hele her, eller hvad? Jeg håber, den ligger rigtigt nu. Hvorfor skulle du heroppe, Alexka? Hvorfor skulle du heroppe? Han kan mærke lige så snart, jeg keder, da jeg snakker min handkat. Du kan ikke være opskæret. Ja. Nå, skulle vi ikke lige til at lime den her fast her? Inden vi går videre.
kan lige se min hund. Nå, jeg tænker, at vi lægger den her. Og så tager vi... Åh ja, det har jeg rykket herover. hvor er den henne? Nå. Så må jeg lige blive mit bogbinder lige. Beklager meget, at det ikke bliver noget af det andet her. Ved jeg cirka, hvor det skal gå til, så... Det er bare vigtigt, at man får det lige med fast herinde imellem her. Så det ikke sidder flower power. Det bliver rigtig jo. Nå, men jeg kan så fortælle, at det er klokken meget tidligt om morgenen, det her. Jeg blev vækket af min søde hund, der gør og gør og gør og gør og gør. Og så gør de for at fortælle mig, at den tykke faktisk kaster op. Når jeg siger den tykke, det er som min gamle handicap. Den hedder rigtig Figaro. Men jeg kan ikke rigtig få det ind i min mund, det der Figaro der. Så vi har altid kaldt ham for tykke, også fordi han har været den største af dem, vi har haft. Vi hedder også hans bror. Han var også stor, men meget, meget tynd i forhold til ham her. Så vil jeg håbe, at det her det holder. Lad os se, hvis vi så lige lægger den her på her. Det passer meget godt der og der. Sådan der. Så går vi den ind her. Husk lige at give det lidt tid. Så det lige kan nå at tørre ordentligt her. Det ser faktisk rigtig, rigtig godt ud allerede. Bare så. Total shiny. Jeg tror, så er der mangler lidt lim under her. Sådan der. Så tror jeg, den er ved at være der. Sådan der. Jeg skal lige have en tår med en kræft, undskyld. Så det er kræften her. Og nu har vi allerede kørt i 28 minutter. Bare se, så kan man jo sætte dem her ned i her. Hvis det er det, man synes, at man gerne vil. Lad os da prøve at se, hvad det siger os, når det er, vi har fået puttet nogen på her. Den her vender godt nok på hovedet i den her, så jeg tror, vi vender den rigtige vej. Det er simpelthen så flot, det her rose gold. Jeg elsker det. Men kartonen er bare meget, meget tykt. Så nogle gange har det svært ved at skære igennem. Jeg ved ikke hvorfor, men... Ja. Sådan er det. Eller ikke svært at skære igennem. Svært at skille ad. De skærer igennem, fordi de skærer fint igennem, jo. Sådan der. Se, så havde den... Skulle den jo vende den her vej her. Men vi kan lige prøve at lægge den vej og prøve at se... Hvordan det så kommer til at se ud med det hele her. Vi har også lige de her sommerfugle her. Så du kan se, det er lidt besværligt at skille ad. Man kunne selvfølgelig også bare prøve noget dobbeltklippet tape bagpå. Det kan man godt gøre. Ja. Jeg vil også lige skynde mig at sige, at jeg har i noget tid
ikke set nogen YouTube-film. Så hvis I ser noget, som jeg laver, som jeg tror er min egen idé, men I har set det et eller andet sted, så må I meget gerne lige skrive, hvor det er, I har set det henne. Fordi så var der godt ind at se deres måde, eller andre folks måder at gøre det på. Se her. Jamen, altså, der er ikke et øje, der er tørt her. Der er også lige en lille blomst mere her. Der. Og så har vi, vi skal finde min set her. Så har vi nogle små blomster her også. De er for store. Så er det her, måske. Hvad er de her blomster? Hov. Det kan være, at vi bare skulle sætte dem på med det samme mindre. Nu har jeg taget det op. Der. Her. Nu sætter vi ikke dem alle sammen på, men bare lige sådan, så det bare lige er lidt med det her rose gold på. Åh, oh, det var en hvid. Det skulle det ikke være. Der er en her. Sådan der. Sådan der. Ja, og vi mangler lige en blomst der. Og de her blomster her. De hører til der, kan jeg se. Sådan der. Vi mangler også en lille blomst der. Hvor er den henne? Den er blevet væk. Der. Den er her, kan jeg se. Med små hjerter. Sådan der. Yes, lad os lige prøve at se, om vi kan få lagt det her op. Lad os se. Nu har jeg fået sådan en trææske af et hælde, hvor du var, jeg kunne sætte alle tingene op i. Dem, som jeg laver, men jeg ved heller ikke, hvad. Så jeg må lige bruge et låg her. Sådan der. Sådan. Så har vi det hele heroppe i. Lad os lige prøve at lime det fast en gang. Eller vi skal måske prøve at bukke dem opad, så det får noget dimension i. Lad os lige se her. Der har vi. Der er fulgt rigtig sådan en brun skumbørg til her, den her. Men det ved jeg heller ikke, hvad jeg se, så kunne jeg have den sådan her. Med blomsterne lidt oppe. Bare lige for at give det noget dimension. Af en eller anden form. Sådan der. Yes. Og så klister vi. Åh, nej, der skulle ikke være noget på selve. Vi sætter den bare her, og så sætter vi den lidt for skudt, tror jeg. Den sidder sådan her, nede i. Sådan, så man stadig kan
fornemme noget af det der bling-bling nedunder. Det ser da meget godt ud. Den her putter vi så helt ned i, tror jeg. Eller hvad? Nej, det gør vi kun med kroppen her af den. Sådan der. Så kan vi løfte vingerne her. Sådan der. Så har vi en lille blomst her. Den stikker vi helt ned i. Det er ikke sådan, at venstre hånd ikke vil arbejde sammen med min højre. Det er typisk. Ja, vi prøver. Jeg tror så, jeg må bare vi nøjes med det her ene kort her. Det tager godt nok lidt tid. Okay, der kunne gå 36 minutter. Kunne det måske godt være, at vi lige kan nå det andet kort også her. Sådan der. Oh. Den satte sig så fast på mine fingre. Det går ikke. Sommerfuglen tror jeg også bare, jeg sætter ned kun med kroppen her. Sådan der. Og så skal vi lige løfte op i vingen her. Sådan der. Ej, hvor bliver den sød. Og så skal vi have fundet et eller andet, vi lige kan stemple på her. Okay, det var ikke en lang søvn, han fik der. Pjassa, hvad laver du? Jamen, du er fin. Jamen, du er fin, elskan. Jamen, du er fin. Hej. Hej, elskan. Han skulle have taget pivdyr i stedet for pivs. Ja, du skulle. Så skal jeg nu lege lidt med hundemad. Det er en dum meni, han har fået der. Og den her ligger vi så også lige lidt for skudt. Sådan der. Sammen gør vi også med den lille bamsen her. Han er en bandit, er han. Sådan der. Og så skal vi lige kigge her på stemplerne her. Hvad vi kan bruge der. Butterfly kisses, spread your wings and fly away. Special friend. Det kan godt være en special friend her.
har samlet her. Sådan der. Så skal vi lige have noget karton at gøre det på. Der har vi lige her. Yes. Her. Og så tror jeg, vi tager noget af det her rose gold bag i. Så hvis vi lige starter med at skære. Hvor blev den her? Den blev her. Nej, vi hvad? Vi stempler lige først. Så kan vi altid vurdere, hvor vi skal have skåret henne. Men jeg skal lige have taget det her af. Det har jeg ikke fået gjort. Sådan der. Og så skal I huske, at der skal stå clear. Sådan så I kan læse det. Og vende den rigtige vej her. Den her vej her. Sådan der. Så ser vi den her special friend. Så vi her. Sådan der. Så løfter vi den op her. Og så skal vi lige bruge noget sort smerte. Det har jeg ikke til nogen. Hvad her? Den er lige her. Den er lige her. Det er svært ud over det hele her. Jeg er lige taget af, inden jeg får det også på mit hvide karton her. Det bliver ærgerligt. Sådan der. Yes. Fino Bambino. Cutter her. Og så har jeg lært, at hvis man sætter sin tekst her på den linje, der går her, så får du samme. Samme, hvad hedder det her? Jeg ved, hvad jeg mener. Det samme bredde. Det kan man ikke. Så tager vi efter den ydre tekst. Her. Eller den ydre streg. Sådan der. Og det samme gør vi også med her. Med en ydre streg. Sådan der. Så har vi noget hvidt noget til os her. Den kan lige komme på plads. Så skal vi have den her. Den er den der 6. Det vil sige, at vi tager den her på 6,5. Har vi det her? Nej. Hvor bred er den så, hvis vi siger 1,5.
Vi prøver her. Pelskjort blev det. Det var ikke det. Bare gå ud til stregen herovre. Sådan der. Jeg bliver nødt til at være mindre. Jo, undskyld meget den her meget høje lyd. Jeg er virkelig ked af, at den skal være så høj. Sådan der. Ja, jo. Sådan der. Vi lægger lige alt det her. Tak. Sådan der. Så tager vi den her. Og skal vi have den her på. Og der tænker jeg, der kan vi lige skal bruge nogle af de der puder, der vi har. Lidt så i vores saks her. Kipper den op igennem her. Sætter vi bagpå her, tror jeg. Og den her på. Så vi får en lille forhøjning begge steder. Sådan der. Se, den laver sådan nogle hakker, den der. Det er så belastende. Det har den altid gjort. Så. Sådan der. Jeg tror altså lige, jeg prøver at se, om jeg kan klippe de der hakker væk der. Det er altså ikke særlig flot. Pjævs, kan du komme ned? En kat driver mig til vanvid. Men han er jo også skide sød. Det er jo det, der er irriterende. Men jeg tror simpelthen bare, at han trænger til at komme hen et sted, hvor han er i centrum, og han så kan komme ud og lege. Fordi han var jo vant til at være ude, da det var, at jeg fik ham. Sådan der. Og så der med vingerne der. Special friend. Og den må vi sætte på. Hov, kom lige en tegnblønt. Sådan der. Man kunne også godt have sat den hernede. Der ville den faktisk også være rigtig flot. Men vi sætter den her. Sådan der. Som I kan se, så har jeg rigtig mange rifter. Det er min kat, der går til angreb på mig en gang imellem. Sådan der. Så har vi et stykke kort færdigt her. Og hvad kunne vi finde ud af med den her måske? Den var lige en tand for langt. Eller for langt hedder det. Så jeg tænker, at vi
Hvad gør vi? Vi limer munden på. Det gør vi. Vi limer munden på. Jeg tror faktisk, jeg vil godt have de her puder på her. Eller har jeg noget? Lad os se. Hvad har vi herovre? Jo, det har jeg her. Vi behøver ikke at lægge det over det hele. Jo. Vi kunne også have lavet det som et checkerkort, faktisk. Som nogle af jer nok ved, så elsker jeg at lave checkerkort. Jeg synes, det er så sjovt. Men, det laver vi ikke nu. Sådan der. Og så lige. Sådan her. Sådan. Og så en lille klat her. Ja. Lille stykke, sådan der. Måske også lige en her. Her måske. Og så en her. Sådan der. Yes. Lad os gøre det. Og der kunne man jo sagtens have den der tekst der også. Bare kun på et stykke hvidt karton og ikke andet. Sådan der, og nu vender den her rigtig, eller hvad? Yes. Jeg skal lige den her til at vende rigtig. Jeg vil gerne have det til at være lige langt her. Sådan der. Eller lige meget på hver sin side. Sådan der. Så kan vi tage nogle af dem her. De er hvide her, den her gang. Men jeg prøver ikke så meget på, som jeg gjorde sidst. Fordi vi har jo hvid baggrund. Men. Jeg synes da lige, vi skal have sommerfuglen her. Eller dragonfly. Hvad hedder det? En guldsmed. Sølvsmed. Jeg ved ikke, hvad de hedder. På engelsk hedder de dragonflies. Dragonfly and butterfly. Så kom den lille sommerfugl tæt på min hund. Det finder han sig ikke i. Han gider ikke lege med ham. Sådan der, og så sætter vi også lige den i her. Kun kroppen her, og så lige... Pjavser, hold nu op, lille skat. Mætter, mætter. Mætter, mætter, lille skat. Hej. Skal du op? Så kommer der to her. Han er blevet stor. Se. Min frække kat her. Ja. Hvor blev det mørkt mit alder her? Hvor blev det blevet så mørkt? Det forstår jeg ikke. Jeg beklager meget, at det blev mørkt lige pludselig her. Det bliver ikke andet. Det er der ikke nok at være. Jeg må lige tjekke op inden den næste film.
Det er ikke rigtig af med de her små dimser her. Så fik jeg lige en kat i nakken. Det er lidt dumme, den der sommerfugl der. Undskyld. Ej, hvor er det underligt, det er blevet så mørkt. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan køre den her igennem igen med sommerfuglen i her. Fordi jeg kan simpelthen ikke skille den ad. Altså med den her. Nej, vi tager bare de to der. Vi prøver. Det er sjovt, den siger klonk, når der ikke er noget ekstra papir i. Yes, nu kommer de ud. Det blev også flottere at se på. Sådan der. Og der putter vi igen kun hav på kroppen her. Ja, yeah, du er en fin misser. Sådan der. Sådan der, og så skal vi lige have fundet en tekst her. Butterfly kisses, eller en special print. Vi tager en special print igen. Dem har jeg nogle stykker af. En special friend. Og det var så... Det var ikke det karton. Ej, hvor gør jeg noget det? Nå, det lagde jeg der. Sådan der. Pjævs? Nej. Ja, han ved godt, han laver ballade. Han skynder sig at løbe. Hope Painter, ikke gør det lyser herinde. Det kan jeg måske ikke, nej. Det kunne jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg lavede nu. Nå. Vi skal lige bestemme den her. Så tager vi den lige her på. Det vil jeg gerne prøve. Så. Først gang. Nogle pæne personer her.
Sådan der. Se, så bliver det fint. Så putter vi bare lige lim på. Vi har også helt glemt at bruge nogle af de andre ting her. Men så er det fordi, jeg bruger det der rose gold. Måske det der på. Skal vi sætte den her ned i så? Sæt den herop. Special friend. Kan jeg vide, om det er, fordi der er det her lys her på, at den selv går ind og fjerner lyset. Nu prøver jeg lige at se, om den vil det. Ja, så kom der lyst på mit bord. Det er simpelthen bare på grund af det papir her. Nå, skulle vi ellers putte noget ekstra på? Det synes jeg ville være synd. Nå, men så blev det til 2 kort. Jeg tror, jeg finder de hvide blomster, og lige putter i her. Fordi jeg synes godt nok, det blev lidt bart der. Kom så, små venner. Ud med sig. Ud med sig. Det er min lille kat, der sidder og spiser. Så går han til ro snart. Sådan der. Sådan. Jeg tror, jeg sætter den lige ned i her. Og løfter op. Det ved den måske slet ikke. Sådan der. Og så en lille her. Så. Jeg vipper dem derop. Det kan vi selvfølgelig bare gøre, når det bliver helt tørt. Men jeg løfter dem lige en gang. Det vipper helt slet ikke ud. Jo, det kommer jeg. Nogle af dem skal bare lige have et lille ekstra puff på. Sådan der. Og så bøjer vi dem selv lige inden her. Sådan. Og den sætter vi op her. Sådan. Så fik vi lavet 2 fine kort her. Og det er den der rose gold. Har vi her også. Sådan der. Så fik vi 2 kort ud af det. Det var jo smart. Og der brugte vi bare lige. Og så genbrugte vi bare papiret. For det andet der var hoppet ud i forvejen. Eller stanset ud. Sådan der. Det var så lidt for jer i dag med Tonic Craft Kit Studio. Og med det, der vil jeg bare ønske jer alle sammen en rigtig dejlig dag. Og så ses vi. Pas på hinanden. Hej hej.